Hej, hvad så? Velkommen til den video. Vi spiller det samme spil igen. Okay, vi vandt sidste gang. Jeg tror godt, vi kan vinde igen. For at være ærlig. Hvem skal vi putte? Vi putter ham der ballonmand. Og så siger han, hvis der kommer sådan nogen, der kan skyde opad. Så putter vi nogen, der kan skyde opad. Skal jeg lige putte ham der? Putter lige ham der redder man der. Nej, man. Fuck, man. Det. Vi laver lige dobbelt tricks. Nej, vi laver dobbelt angreb. Så lægger vi den der, så lægger vi den lige der. Så laver vi dobbelt angreb. Sådan der. Gør man. Ja, men han har ikke set den endnu. Eller jo, men jeg kunne ikke putte noget. Kom. Vi putter samt redder man der. Det er fucking vildt. Jeg vinder igen jo. I træk. Jeg vinder måske i træk. Hvis jeg gør det ikke, så skriver jeg. Og så putter vi lige den der. Han tror, han kan vinde, men det gør han ikke. Kom nu. Amalo med der koko. Rip mig. Ja, rip mig. Tjak. Kom nu, med, jeg kan finde. Kom nu, fuck. Kom nu, jeg har en chance, mand. Kom nu, ja. Nej, fuck mig. Ja, fuck mig. Jeg vandt ikke i træk. Spiller vi lige en kamp. Hvem fuck skal vi putte? Nej, fuck, det der var dumt. Det der var virkelig dumt. Jeg skal ikke putte. Skal vi lige lave dobbeltangreb? Lige. Fuck. Det. Rip mig igen. Hvis jeg taber, så gider jeg ikke lave mere video. Jeg tager ikke nogen. Fuck, han er dum. Sorry, men.
Okay, vi putter wizard. Wizard. Så putter vi laver ikke dobbeltangreb. Det er fucking dumt. Lidt ha ha ha. Det er den sidste runde, så stopper vi videoen. Jeg har vundet lige meget hvad, jeg har vundet. Han er bare sådan noob. Jeg kender ikke mere noob end ham. Noobs Frank. Frankenstein. Excellent. Hoop. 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 Gammastai. Excellent. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Nej, fuck mig. Fuck mig. Fuck mig. Fuck mig, mand. Fuck. Jeg tabte, mand. Jeg tabte. Vi ses. Næste video.